Hvad er ansvar? AM, svar. Er det svar på noget? Det er, når du hjælper, tænker, sørger, giver, plejer, forsørger, passer. Men jeg er ikke overskud til at tage mig af det hele. Mine skuldre er rene. Jeg har gjort, hvad jeg kunne. Vi tager ansvar for livet. At leve gør mig glad. Man kan nå at elske og gøre andre mennesker glade. Ansvar er kærlighed. Vi er bange for ansvar. For at tage ansvar. Hvad er ansvar? Det er op til jer at finde ud af det. Godmorgen, skal du så godt? Far, gider du ikke godt skride ud? Jeg er ligesom ikke klar endnu. Undskyld. Mor, det er bare fordi, det kunne godt se ud, som om det kommer til at regne lidt. Så kan du ikke godt køre mig i skole? Derovre med far. Far, kan du ikke godt køre mig i skole? Selvfølgelig. Ja, så har vi et matematik. I må gerne finde jeres bøger frem. Altså, hvis I har lyst. Anders. Hello. Kan du sige, hvad 8 gange 8 er? Nej. Oliver. Har du lavet din lektie? Hvad tror du selv? Jeg har lige kæft der på Facebook. Ja, okay. Godt. Men timer slut. Tak for i dag. Og vi ses i morgen. Desværre. Godmorgen, herre. Har I lavet jeres lektier? Ja, herre. Godt. Jamen, så starter vi med dig. Kan du fortælle mig, hvad 8 gange 8 er? De 64. Kan du så skrive det ned? Ja, herre. Kan du give mig at stoppe den her linje her? X-4. 4 hvad? X-4, herre. Bedre. Jamen, I må godt læse videre, jeg spørger. Nå, tak for i dag. Men vi finder altid svaret inde i os selv. Inderst inde skammer jeg mig. Ja, der, jeg ved. Jeg tænker på det ofte, hvis det var min egen bror, så ville jeg forvandles til et monster uden ord. Når jeg ser de forandre, så har jeg altså sådan en marmeladeglas, der står på siden af mig, og så smækker jeg op på taget, og så siger jeg, wii, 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 wii.
Ej, jeg skyder nok ikke ud i min forhånd, det var dumt. To get back.